mor. Mine venner, de er nede på fodbold, og jeg vil rigtig gerne være med. Må jeg det? Ja, min skat, det må du gerne. Men du skal huske din jakke. Behøver jeg det? Ja. Okay, mor. Du skal også huske din anden jakke. Der er 20 grader udenfor. Du må ikke fryse. Ikke også? Okay, mor. Ikke snak sådan til mig. Jeg har ikke taget hæve stemmen, vel? Nej. Det var godt. Du skal også huske din hue, så du ikke fryser hovedet. Okay, mor. Du skal også huske dine venner, så du ikke fryser fingrene. Okay. Må jeg godt gå nu? Nej, det vigtigste, det er ørevarme. Du skal ikke få ørebetændelse ligesom sidste år. Nej, okay. Men det var jo også om vinteren, mor. Stop. Okay, mor. Må Det jeg var gå godt. nu? Ja, skat. Nej, husk, du må ikke snakke med fremmede. Okay, mor. Og du skal kigge dig 10 gange for, over vejen, inden du går over vejen. Det skal jeg nok. Og du skal komme hjem, inden du bliver lagt. Det skal jeg nok, mor.